Men den er i hvert fald, så det er Herbild. Yes. Den næste pokal, den var ikke svær at uddele. I hver, der har set U19-holdet spille i år, ved godt, at der er én spiller, som er helt særlig i år. Han er en meget emotionel spiller, når han spiller. Og så er han begavet med et helt fantastisk fysisk talent. Og et konkurrencegen, som vi håber smitter ud i hele klubben. Vi startede med at sætte ham af i år, fordi at, vi synes, han ligesom skulle holdes lidt nede. Men det var ikke rigtig muligt. Han har spillet det bedste juniorfodbold, jeg nogensinde har set de sidste 9 år. Har jeg aldrig set en spiller, der var så dominerende, hverken i Towers eller i hele ligaen. Han tager til USA nu, inden vi får glæde af ham på seniorfodbold. Og jeg ønsker dig alt held og lykke derovre, Patrick, og jeg håber, de alle sammen får øje på det.